Christian, I er i første kamp i skolefodbold, møder Forup Skole, og det går jo godt. Hvordan synes du selv at gå ind i banen? Det er gået fint, vi har fået spillet godt op. Altså, vi skal selvfølgelig blive lidt mere samspillet, end vi er lige nu. Vi er jo ikke vant til at spille sammen, men den måde, vi spiller på, det er rigtig godt. Og vi har forholdsvis hurtigt fået meget godt spil kørende. Nu er din hjørnespark, de er jo uhyggeligt farlige. Hvordan er det noget, du træner selv? Jamen, jeg træner meget med skud, også selvom jeg for det meste spiller venstre bak, defensiv midt. Men jeg træner meget med skud, fordi at jeg er med på standardsituationen. Og hvad klub spiller du i? Jeg spiller i Randers Freja. Kom igen! Du spiller midtbane her og laver en masse gode ting og nogle gode indlæg. Hvad siger dine holdkammerater til det? De synes selvfølgelig, det er rigtig godt, og jeg synes også, at de gør noget for det. Vi kæmper rigtig godt for hinanden her, også fordi vi er fra en lille skole, så vi kender alle sammen hinanden. Nu vinder I formentlig her før 4-0 med 5 minutter tilbage. Hvordan ser du fremadrettet i turneringen? Jeg tænker, at vi selvfølgelig vil gå efter at nå så langt, som vi kan. Men det er også her for at få noget godt samarbejde i gang, men jeg tror på, at vi godt kan nå langt. Kan I så ligesom få op skole her og få en masse elever ned og kigge selv i regnvejr ned på Randers Stadion, når I skal spille? Det kan vi i hvert fald.